Du er krigsliderlig, du er et miljøsvin. Og jeg er også arbejdsløs. Mm. Jeg er fuldstændig vild, mand. Philip! June? Hvad er du her? Jeg har sendt dig en mail. Har du ikke set den? Der var efter en film. På overlov, jeg har ikke tjekket den over et år. Og jeg arbejder slet ikke i politiet lige nu. Filmen viser, at danske soldater bliver dræbt i Syrien. June, du er blevet dømt som Syriens kriger og har fået inddraget dit pas i et år. Hvad siger du til kendelsen? Jeg har kæmpet mod den danske stats fjender. 23.37 indløb der en terroralarm kort før færgen skulle sejle i havn i Helsingborg. Meget tyder på, at der er tale om islamiske terrorister. June al-Baghi er ombord. Det er hendes syrienkriger. Russerne påstår, hun er involveret i en drabsag i Syrien. June al-Baghi er vores område, så vi tager den herfra. Everybody listen up! We're looking for a gun. Everyone gets to stay until we find them. Tre gidseltager, tungt bevæbnet, fuldautomatiske rifler. There's a bomb with the hostages. And I will be carrying a detonator. I see one single cop. I will, inshallah, blow all the hostages away. Philip er en kriger. En trives i ilden. Der findes to slags mennesker. Der er dem, der taler, og så er der dem, der handler.